i sidste udsendelse, men kan du ikke lige fortælle bare en lille smule om det? Jo, Knud. Ja, jo, men, han er lidt spændende, synes jeg. Knud er en utrolig fantastisk fyr. Han har jo været der i 300 år, og har jo set meget som på sin vej. Ja. Og jeg er ikke indtryk af, at han har været helt tilfreds. Nej. Han siger jo selv, at de der skolebørn, der bruger vinduerne som døre, og hvor vi må reparere for lige så meget, som de er givet for at være der, det kan han ikke lide. Nej, og det kan jeg så godt forstå. Nej, og jeg kan heller ikke lide de der børn, der løber op og ned af vores nysplantede skråninger og sådan noget. Så det har han det meget skidt med. Og, hvad gør han ved det? Jamen altså, han siger det jo til mig, ja. og jeg siger til ham, jamen Knud, jeg kan godt se, og det vil så også gøre lidt ved, fordi vi har ikke så mange af dem. Nej. Men han driller dem med så. Ja. Altså han kan godt hit på sådan og vise sig og nippe dem sådan lidt i siden, og, når de sover. Ja. Og komme med nogle underlige lyde og trampe lidt og flytte hullet, som når de spiller minigolf. Ja, det er hans yndlingsversion. Det kan han godt lide. Ja, lige så snart hvis de rammer plet, ikke? Og så, flytter han lige så hullet. Så flytter han lige hullet. Ja. Og han har det så sjovt med det. Ja. Så det er hans måde ligesom at give igen på. Så de folk, der opfører sig pænt, dem lader han være i fred sammen? Nej. Nå, det gør han ikke. Nej. Fru til mig. Han bliver helt særlig, når der kommer sådan en dame der på en 40-45 år. Okay. Hvad sker der så? Det er ikke godt. Jamen han er, jamen, hvis du kan forestille dig sådan en lille mand der står med de mest bedårende øjne og kigger på sådan en. Det er værre end nogen labradorhund, der står og kigger falske på sig. Det kan han ikke stå for. Nej, det kan han ikke stå for. Ej, og så kommer han jo og snakker godt med dem. Okay. Jeg har faktisk også en anden lille sød historie, og det er ikke noget med Knud at gøre, men det har noget at gøre med, at ham, der i sin tid byggede Knud Hule, Ernst Winberg, han var den stedlige præst oppe i Tulstrup. Ja. Og han havde sådan nogle børn. Han døde desværre i 39, lige efter han er bygget. Og de kommer så jævnligt på Knud Hule, hvad vi synes, der er meget dejligt og rart. Vi har et godt forhold til dem alle. Ja. Den ene af dem, jeg tror, det er den ældste, han hedder Carl Ewald Winberg. Ja. Han er også præst. Ja. Og for en del år siden, der stod jeg og snakkede med ham sådan en aftenstund, hvor vi havde en fest inde ved siden af. Så kommer der en dame gående forbi og gik på toilettet. Og Carl Ewald vender sig lige om og får øje på hende, og så snakker han videre til mig. Den gang hun så går tilbage igen, så siger han, var det ikke Petra derovre fra et eller andet? Jeg kan ikke huske navnet længere. Okay. Det ved jeg ikke, Carl Ewald. Jeg kender hende ikke. Ja. Ej, men hvis det var hende, så var jeg lidt lun på hende. Nå. Dengang vi gik i skole. Ja. Nå. Har du nogensinde fortalt hende det? Nej, det gør jeg ikke. Det tror jeg ikke. Nej, så det kunne vi jo ikke gå mere ved. Så han gik hjem til sin kone, og så kom hun i pilen, den gang han var gået. Ja. Og så sagde, var det ikke en af vinbærerne? Så sagde jeg, jo, det var Carl Ewald. Men det synes jeg nok. Han var jeg altså lidt glad for, dengang vi gik i skole, sagde hun. Fik du ham fortalt det? Nej. Jamen, okay. Men ved du, hvad han lige har sagt? Han har lige sagt, at han var glad for dig. Så hvad er I for nogen der? Det har han da ikke. Så hun stod og blev helt forlegen, så siger hun, men du vil da gerne snakke med ham, vil du ikke? Det vil han gerne. Og så måtte jeg over og hente ham. Ja. Og sagde, jamen, det er altså hende, du snakker noget om der. Ja. Så du må hellere komme over og hilse på hende. Jamen, det vil han godt. Tror du så ikke, Pjokken, han tog sin kone med os? Ja, ved du hvad? Ja. Ja. Ja, det er jo ikke sammen med det. Nej. Hun ville nok med, jo. Nej, det er, fordi jeg har hørt historien fortalt af familien, fordi jeg har også fundet at vide, nej, hun vil ikke have været med, men han vil have hende med. Okay. Han var nok bange. Han var nok sådan lidt en sin type, jo. Og sådan har Knud det altså ikke. Nej. Han er ikke signeret. Nej, ikke på den måde. Nej, han kan godt sådan. Ja? Ja, men han gør ikke noget ved den sådan. Han er sådan glad for dem og påskynder deres nærvær. Jamen, det er da lidt spændende med sådan et spøgelse, kan man sige. Ja. Jamen, det er uundværligt. Ja. Hver hjem. Men der er også mange turister, der gerne vil se
Jo, jo, men det kræver altså, at man er lidt af en original. Ja, ja, ja. For han kan altså bedst med originaler, ja. Og det betyder altså, der er jo ikke så mange, der får ham i tale og får ham at se, fordi det der lidt højt ravne, og det der ikke så spændende, det er ikke ham. Nej, han skal have noget sådan, der er lidt anderledes. Ja. Ja. Så du er jo lige manden for ham, kan man sige, for du plejer jo gerne at sige, at du er en original, ikke? Åbenbart, ja. Og man kan komme afsted med mange ting, når man er original. Det er det, du siger jo. Altså folk bliver bæret over med en på en sjov måde, og det synes jeg, det er dejligt. Det er faktisk rigtig godt. Kan jeg sige, at min bedstefar, min mors far, mener jeg også var sådan en. Ja. Og nu har jeg jo så fået en ny barnebarn. Ja. Og jeg har sådan en indtryk af, at han kunne måske også komme med i flokken. Ja. Og så kan man så sige, så må det jo springe en generation over, fordi mine forældre er det i hvert fald ikke. De er meget almindelige og meget omgængelige osv. Ja. Og min egen søn, der har fået en søn, er tilsyneladende også normal. Ja. Ja. Så det må springe over en gang, men... Ja, men altså... Det må de jo så leve med. Det kan jo heller ikke være lige godt hver gang, kan man sige. Altså. Nej. Men det er jo faktisk godt at skille sig lidt ud, fordi der er jo mange mennesker i Danmark, det har jeg jo som tit sagt. Altså, mange mennesker har meget med, at de vil ligne hinanden, og man skal helst ikke træde udenfor, og man må helst ikke gøre noget, de andre det ikke gør, og sådan nogle ting. Jeg synes jo bare, det er fantastisk, når man tør at gøre det. Springe lidt udenfor og gøre noget, andre mennesker ikke lige gør. Man må ikke gøre folk helt af det, man må heller ikke gøre noget bevidst, som man kan sige, man ikke vil have nogen skal gøre mod en selv. Nej, nej. Men det sker jo ikke noget ved, at man har en humoristisk indfaldsvinkel til det. Nej, det er rigtigt. Og det sker jo ikke noget ved, at man tænker lidt anderledes, fordi det er der også brug for herhjemme. Man kan sige, i gamle dage, der var der jo mange, der tænkte anderledes. Ja. Vi skal jo ikke ret mange år tilbage i Virksund, før vi nok begge to kender nogle stykker, som vi kunne titulere på samme måde. Ja. Og sådan er der også i Dollop. En meget sjov ting. En, der hedder Leif Nielsen, der bor i Dollop, som holder meget af. Ja. Ham og jeg, vi har sådan en speciel måde, når vi mødes på, så siger Leif, har du set Per Lystal for nylig? Ja, jeg så ham oppe i Brugsen her den anden dag. Nå, hvordan har han det? Jo, men det kniver lidt med at få vejret, og han trækker også lidt på det ene ben. Han er faktisk ikke ret godt. Ej. Og det sjove er det jo, altså Per Lystal, han døde for 150 år siden, og Brugsen blev nedlagt for 50 år siden. Okay. Men det er jo vores måde ligesom at få en dialog i gang på. Ja. Og dem, der stod omkring os, de anede jo ikke en pind om, hvad der foregik. Nej. Vi vidste jo ikke, hvem Per Lystal er. Nej, selvfølgelig ikke. Og de synes jo heller ikke, at de har set, at der er kommet brus i et år. Nej. Men vi kunne gå tilbage i tiden. Ja. Og lidt som ingenting. Ja. Og det kan man jo... Når man er sådan, så kan man gøre sådan noget. Ja. Ja. Jamen Hans, ved du hvad, det har da simpelthen bare været fantastisk at have dig med her i Studio Hotline, for nu er det jo faktisk gået omkring en halv time jo, og udsendelsen er jo faktisk ved at være færdig, så jeg vil jo sige tusind tak, fordi du kom. Det har været rigtig hyggeligt. Og til alle jer kære seere, jamen altså, jeg vender jo selvfølgelig tilbage en uge gang i næste uge jo, og så må vi jo se, hvad der kommer af spændende ting og sager der. Men indtil da, vi ses i næste uge, ja, så må I jo alle sammen have det rigtige multimedia maximester monster fantastisk ude. Hej så længe. Håber I har nydt det derude. Vi ses. Hej.